Krigen i Ukraine betyder mere og mere i vores dagligdag. I tøjbranchen er der mindre prisstigninger. Vi besøger Harder i Aarhus, som fortæller, at man stadig får de varer, som man bestiller. Forsyningsproblemer i dag bliver noget, man hører om dagligt i nyheder, og det findes i rigtig mange forskellige brancher. Og i tøjbranchen er vi selvfølgelig ikke helt uforskånet over for det. Dog har vi dog leverandører, som har deres eget produktionsapparat, og det er med til at gøre, at man har fuldstændig styr på produktionen. For eksempel fra Gran Sasso kan man få stort set alt leveret. Vi mangler kun 15% af efterårsvarerne, så er vi komplet leveret her. Kendetegnet for det er, at man selvfølgelig har sin egen produktion ude bagved og har fuldstændig styr på det. De problemer, som man hører om, er oftest firmaer, som lejer sig ind på kapacitet og måske leverer ordrene lidt senere, og så kan man ikke rigtig nå at få varerne produceret i tide. Noget af det, vi har købt her, er jo sådan nogle ret unikke typer. For eksempel de her lidt ikoniske livsstilsjakker fra Parajumpers. Det er jo ikke noget, som lærerne buner af, og det, vi har købt, det er ligesom det, der er. Når det er solgt, så kommer der ikke en ny, så man skal måske ikke gå og vente alt for længe, hvis man har udset den jakke, man skal have. Forsyningsproblemer, det skal vi nok komme til at opleve i større eller mindre grad. Nogle mærker det mere end andre. Hvad vil der ske, hvis krigen fortsætter i flere år? Der bliver problemer med små komponenter, som kan standse en hel produktion. Vi har leverandører, som ikke kan få deres lynlåse, og så er buksen i princippet ubrugelig, selvom den er lavet færdig. Man mangler lynlåsen, og derfor modtager vi ikke varerne. Og det er sådan nogle små ting, det kan vi jo ikke helt have styr på. Og det er jo blandt andet krigens skyld, og selvfølgelig også mange andre ting, men krigen er der en stor og væsentlig faktor. Midt i en krise køber folk festtøj som aldrig før. Den helt store dille er festtøj, smoking, enten i sort eller i mørkeblå. Mange store firmaer og private har holdt fest her i sommeren og i først på efteråret med black tie eller smoking som dresscode. Til festtøjet, der hører naturligvis butterflies til, og det findes i rigtig mange farver. Det er sådan lidt et sjovt kapitel for sig. Her har hustruen eller kæresten lige pludselig en idé om, hvad farve man skal have på. Det skal passe til kjolerne. Det er en ret sjov business. Man kan også godt pynte det med pyntelomteklæder, der matcher lidt i farverne, og det bliver sådan lidt en bland selv butik. Men en sjov del af forretningen.